et budskab, når de maler på væggene. Ord bliver til handling, når de taler med sprayene. Et skrig sidder i murene i landets undergrund. En historie, der er løbet fra mund til mund. Malerne mindes den, før den svinder hen. I håbet om, at det aldrig vil ske igen. Liv er ikke ligegyldigt, hvis de lærer af vores levn. Dette er historien om gadens hårdeste hævn. En gruppe er ude for at give togene særpræg og sætte farve på den grående hverdag. Store fakter bliver til former på den crazyste vis. Det her skal slå alle. Være det bedste train piece. 2 rappers og 2 gadedansere holder vagt. Freestyler og danser som robotter i takt. Den ene rapper har svært ved at boste så Trife, for han har lige fundet the love of his life. Johan og Røya er forelskede. Har lyst til at bryde deres lænker fra hotelkæde til hotelkæde og nyde livets gang. Bare hende og ham i symbiose som yin og yang. Rødderne siger, at hendes brødre er nydanske og temperamentsmæssigt bare en smule sydlandske. Men Johan ignorerer deres nøje. Vil gå gennem ild og vand for at være med Røya. De gør togpiset færdigt. Gadekunst er cool. Nu kan maleriet her køre landet rundt på hjul. Et gratis galleri for folk, der venter på perronen, siger den ene maler stolt. Kender du jargonen? Knapt har de forladt piset, der siger Næstved rocks. Før 2 vandaler springer frem og skriver Næstved sucks. De 2 hætteklædte bomber sætter tags fra et andet crew. Mon ikke, der er lagt op til battle nu. Næste morgen vil malerne fotografere deres whole-car. Jetter ned mod stationen, som man napper sit tog fra. Humøret er højt efter nattens adrenalinrus. Men da toget ruller ind, fatter de minus. Deres piece er blevet kappet. Deres arbejde er spildt. Men med visse nederlag stiger kampgejsten for vildt. Vi skal vise dem, hvem der får den endelige sejr. Ring til holdet og sig, vi skal i træningslejr. Gadedanserne fryser øjeblikket med de hurtigste moves. DJ'sne skal ind til hjertet, når de cutter i grooves. Rapperne battler intellektet med rimende skriblerier. Malerne sætter sjælen fri med farve og vilde energier. Johan er i gang med sin pep-talk. Et kampråb. De rammer hver en mand i crowden som et gram dope. De er høje på deres evner og viljen til at vinde. Stævnet er i sigte. Tiden er inde. Battlen er seriøs. Der bliver danset, malet, rappet og scratchet på livet løs. Crewet er vildt som en stamme i krigsmaling. Æren af den skalp, vinderen tager i betaling. Men her er ingen vold. Kun kreativ drift. Pænt swift med temposkift. Vildt skift, der giver et pift. Johan er nervøs som en bokser før Super 6. Får en smule tekst, da DJ'en fyrer op under sit mix. Johans fokus må vige for en højere magt. Da ham og Røya får øjenkontakt. Pludselig får en rapper talebesvær. Tænk, at hun skal overvære battlen her. Han må rappe for at snappe ud af det. For hvis han joker nu, kan han ikke tabe ud af det. Han gør, hvad han kan for at stå op for sit crew. Men hvad hjælper det, når folk råber boo? Modstanderen tager over uden hensyn til svaghed. For ham er Johan et skadedyr, hele byen vil af med. Det kan hurtigt ryge ud i noget overlagt. Jeg er typen, der bomber trained. Du er typen, der holder vagt. Vi kan battle i rap, i graf, i dans og som DJ's. Du scratcher din røv, jeg cutter dit face.
Jeg er fedt med en mic, det shit er ren rutine. Jeg nakker dig real time, hvis du bliver ved med at se på min kusine. Først nu indser Johan, at han battler Royas fætter. Hvis det er din kusine, kan jeg ikke fuck med dig. Come on, dog. Hvorfor battler vi? Se det i det store perspektiv, at vi er alle family. Det handler ikke om, hvem der bomber en station, men om, hvor langt vi kunne nå, hvis vi havde organisation. Gjorde vi det på en ny måde, var de nødt til at lytte på det. Hvis alle her slog sig sammen, kunne vi få en plads i byrådet. Crowden får grineflip. Snak om gadepolitik. Et mere seriøst tip står i kontrast til battlepolemik. Stemningen skifter til den ramme alvor. Johan bliver mødt af publikums jubelråb og klapsalver. Royas fætter har aldrig stået i sådan en situation før. Han springer ud fra scenen og hænger i et ventilationsrør. Røret knækker, rammer crowden, skaber tumult i publikum. Johan og Roya smutter for at få sig et pusterum. Johan ved, det her kan blive til mere end store ord. Ham og Roya flygter gennem en overtagget korridor. På vej væk, hånd i hånd, da Royas fætter dukker op og trækker en ordentlig gun. Jeg sagde, du skulle holde dig for min fucking cousin. Skal jeg lære dig lidt something om gunbuzzing? Fingeren på aftrækkeren, hvad hvis jeg fik et tæk? Royas fætter trækker, men gunnen siger klik. Det var tæt på. Johan har angsten sved på panden. Kæmpe eller frygt, så er det nu. Ned med manden. Slå til gunnen med venstre, giver et nakkedrag med højre. Plus et hurtigt tegknæ, før han pakker sig med Roya. Heldigvis er det Johans hood. Han kender hver en smutvej. Efter 2 shortcuts byder de forfølgerne goodbye. At tage hjem nu er nok en løsning, der er mindre lønsom. De tjekker ind på et hotel, som de altid har drømt om. Hvad fuck sker der? Hvordan fanden kunne det gå så galt? Johan er chokeret og har brug for at få talt. Men han får hurtigt noget andet at tænke på, da Roya tager trøjen af og smider sin BH. Næste morgen er Johan igen temmelig stresset. En blev stukket ned i går, er han blevet sms'et. Hans mave knurrer, mens han surt galer op om feje battle tricks. Så Roya foreslår, de finder et sted med scrambled eggs. Johan vil gøre det bedste for Roya i stor stil. Så de går en lille omvej og låner hans mors bil. Tøffer ned mod byen for at stille deres sult, uden at indse, at bilen bliver forfulgt. Johan griner. Tænker, at en parkeringsplads kaldes park. Når knap at stige ud, før han bliver mødt af slag og spark. Johan vil slå tilbage, men det spilder skønne kræfter. De fræser væk med Roya, men Johan drøner efter. Johan vil ofre alt efter natten, de har tilbragt. Og sådan ryger de ud i en hæsblæsende biljagt. Johans mors bil har svært ved at følge med. Det lader sig kun gøre, fordi han udviser kølighed. Hasarderede udskridninger i alt for vilde sving. De ræser op ad gågaden, og Johan fatter ingenting. Pludselig stopper bilen foran. Mand! En gammel dame står i vejen. Sådan, Johan. Han indhenter de andre. De fortsætter den vilde flugt. Spøgelsesbilisme i raketfart over en viadukt. Maser den anden bil i et par sindssyge sekunder, så de flyver ud over rabatten mod vejen nedenunder. Og her kommer Mortensen, møvende i sin monster truck, rammer bilen Roya sidder i. What the fuck? Personbilen snurrer 3 gange, til den rammer græsset. Og Roya kunne ikke klare presset. Der ligger piller på bordet tæt på en skarp lat. Johan sveder ren vodka efter en lang nat. Tanken om Royas død er blevet en besættelse. En invitationsmail tikker ind om hendes bisættelse. Kisten er prydet af en farvestrålende blomsterring. Der spilles høj begravelsesmusik af Puff og Sting. Et Electric Boogie Crew laver dope koreografi. Johan har skrevet et par rim, han håber på at få lov at sige.
Alt for tidligt så du det eneste alternativ til dette mirakel af tilfældigheder, vi kalder liv. At sige, vi ses igen er svært for en ateist. Kun mindet om dig giver den evige nat en gnist. Et glimt så kraftfuldt, at det byder livets mørke trods. Når vi mindes dengang, du hørte til os. Røya, må din ro give os evig fred, mens vi lever i din tro på kærlighed. Johans øjne har været lukket i hans jagt på at finde noget tilstrækkeligt smukt at sige. Han slår dem op og kigger ind i en pistol på klodshold. Dødsskriget forstummer, før han går kold. Det sidder i murene i landets undergrund. Historien er løbet fra mund til mund. Malerne mindes den, før den svinder hen, i håbet om, at det aldrig vil ske igen.